Nu. Hej og velkommen til den her lille Big Planet video. Og altså det er næste afsnit, så er det på min YouTube kanal. I kan tjekke ned i beskrivelsen. Og I må godt give videos et like. Eller hvad til også nogle gode kommentarer på. Han vil være virkelig glad for det, hvis I bare kunne give ham et like på det. Han har lige fået den i dag, og det er så træls, at jeg ikke kunne få nogen. Men så skal I gøre det på virus. Han er altså en virkelig sød dreng. Men vi skal bare komme i gang med at spille. Det er PS3. Lille Big Planet. Og vi skal lige vise, hvordan min ser ud. Og det er mig, der hopper nu. Det ser ham her. Og det er mig, der hopper nu. Ui, det er mig, der løber. Okay, Vilas, du taster kuglen af. Sådan der. Og nu begynder den lille Big Planet video. Lille. Oj. Nå, det var lige meget. Han pøvser bare lige. Det gør mig. Kom nu, tryk nu. Tryk, siger jeg. Ja. Giv. Dårligt. Kom nu, Vilas, du er så langt. Vilas, hvorfor trykker du ikke en skid? Den var gået i gang. Ej, jeg har fået vampyr til dig. Jeg har fået vampyr til dig. Prøv at se. Mig starter. Ui! Hvorfor kan jeg ikke følge mig? Haha, det er dig, der er så grim. Det er så. Ved du godt, det ikke er dig, der løber? Prøv lige at lade være med at løbe. Der er en fucking pige. Nej, fordi se. Ej, men okay. Hvad? Det er ikke mig, der går. Heller ikke mig. Okay, firkant. Firkant, siger vi. Hvis der er... Kan vi ikke tage en anden bane? Velkommen til den her FIFA-video. Nej, det skulle da ikke en FIFA-video. Det har vi lavet. Hey, altså, det kan godt være, at den ikke hedder Vilas. Den hedder bare et eller andet. Kan du ikke bare trykke, eller hvad? Nej. Tryk på en anden. Nej. Gider ikke. Nej. Kom. Det er dig, der gør sådan, så vi ikke kommer ind. Det tager lidt tid, ikke? Så er det altid. De sidder og boller. Jeg gider ikke. Det er for helvede, jeg skal væk. Og jeg vil have